Nu vi skal komme til lidt mere romantiske del. For det skal være løgn, har vi faktisk et par her, der står og hygger sig rigtigt. Altså, i middelalderen brugte mange dette sted som det, man kalder en sexpark. Ligesom hyggede sig rigtig meget, og faktisk en rigtig interessant historie. Den tror jeg ikke, jeg har lyst til at komme ind på nuværende tidspunkt, hvis I prøver at følge med. Så kan vi jo prøve at spørge de unge mennesker her, hvad de synes om den historie, at det rent faktisk har været en sexpark i middelalderen. Det står altså her med de her to unge mennesker, der ligesom prøver at udfolde deres følelser i landskabet. Hvad siger I til, at det engang har været en sexpark i middelalderen, det her sted? Hvad føler I? Hvad føler I ligesom på det her sted? Ja, de ser ud til at være meget generede, men jeg tror, de synes, det er ret sjovt og gerne vil prøve at få det til at blive en sexpark. Nu står vi så her, og der er bare så meget trafik. Vi drøner bare afsted og er fuldstændig ligeglade med alle os andre. Men jeg må skynde mig videre. Vi ses! Hej med jer. Jeg står her og ser noget meget spændende. Det er en rottefælde. Som I kan se, så er de kæmpe store rotter her i Frankrig. Det er sådan nogle giganter her på 1-1,5 meters længde uden hale. Så du kan godt forestille jer, at det er noget af nogle krabater. Det er faktisk sådan, at de til tider har angrebet mindre børn. Og på et tidspunkt har faktisk bidt en stortå af en mand. Det er faktisk rigtig farligt, fordi de bærer mange uhyggelige sygdomme med sig. Derfor er der så stor dødelighed her i Frankrig. Hej, og velkommen til tredje dag i Frankrig. Det er i dag mandag. Vi står lige her på vej til Belvedere de la Cathédrale. Det er et sted, hvor der bor skumle mennesker. Vi kalder dem nudister. De render altid nøgne rundt, så man skal passe rimelig meget på. Og hvis man ser en, så kan det godt være, at de fanger en og kan voldtage. Hej, og velkommen hjem. Herudover kan du se en fantastisk flot. Det er floden af Delfos, som den hedder. Lige ned, så er der jo utrolig langt ned, og en fantastisk udsigt med masser af træer. Jeg tror, det hedder bøgetræer. Jeg er ikke helt sikker. Der er nogle små kanefolk dernede, hvis du kigger. Der skal jeg ned i morgen. Ja. Nej, der er en fugl! Og der er en fugl. Har du nok noget? Vi skal lige gå videre. Vi skal ned og tage et foredrag om stalakitter og stalavitter. Se, det er rigtig meget trængt. Jeg prøver virkelig bare på at mase ind, men det er rigtig svært, for der er rigtig mange mennesker. Og det er virkelig bare sådan, man kan overhovedet ikke blive til her, og folk skubber, og man skal virkelig passe på. Hvis man ikke passer på, så bliver man altså hængt fast til sådan en her. Det er virkelig vigtigt, og man skal følge med folk. Rikke, du skal ikke snakke så meget. Så forsvinder man altså ind i alle grotterne. Så det her, det er ikke grotter, det er her har vi så Torkild, eller skulle vi kalde ham Torkilder. Meget skarpt lys der med Christina. Ja, frygtelig skarpt lys, og det er ikke særlig rart at se på. Men herinde der er vi inde i Grotte de Madeleine, og vi er nu ved at få en rundvisning. Og Torkild er skide tosset. Jeg har ikke tosset. Og det er en meget dårlig dame, vi hører det af. Hun er ikke... Hej og velkommen til Spartacam videodagbog. Ja, det er så vores sidste dag, eller rettere vores sidste timer, inden at vi skal hjem. Det er faktisk ret sørgeligt, men på den anden side, det har regnet hele dagen i dag, og det har ikke været særlig sjovt. Hele natten har det også regnet, så der har bare været rigtig vold over det. Alle folk er trætte og sådan noget, så det er ikke sjovt at være her mere. Så de fleste af os glæder sig til Hej igen. Ja, nu er vi altså kommet til kolde Danmark igen. Jeg vil ikke. Jeg vil tilbage
bakketuren var god. Nej. Nej! Nej. Nej! Nej. Nej. Jeg synes altså, det var en god tur. Do